filme dig lige nu, når du er så hurtig. Jo. Jeg tror måske, du skal lukke tasken. Det her måske også smart. Nej, sådan. Lad være at bide mig. Det var du ikke. Er du fræk? Du er stadig ikke blevet, sådan er det altså. Det er nok nu. Det er ret sjovt, det der. Han kan komme ind. Altså, han kan komme ind alle steder. Han er på vej ind i et skab, og så prøver man at lukke skabet, så han ikke kan komme ind. Men han prøver stadig. Ja. Og så tør man ikke lukke skabet, for så kan han sidde fast. Så det er sådan lidt... Det er ret sjovt i bukseben, hva'? Ej, det er hvis det er nogle løse bukseben, så vil han kravle ind, og hvis han vil kravle ind, så kan han finde på at blive. Men må du ikke? Sådan er det vel.